Hej, jeg hedder Karin fra Klinik PIF. Jeg har fået at vide, at jeg skal kanalisere en guided nytårsmeditation ned til jer. Jeg beder dig nu om at sætte dig godt til rette. Enten siddende eller liggende. Du mærker nu, hvordan din vejrtrækning bliver dybere og dybere og længere og længere. Du mærker, hvordan du bliver mere og mere afslappet og går længere og længere ind i din krop. Mærker, hvordan du stresser alle cellerne af i din krop. Måske du kan mærke, at dine ben er lidt tunge, eller at knæene. Måske mærker du, at energien inde i din krop, at der er nogle steder, hvor den er blokeret, stagneret, eller ligesom er mørk i energien. Du går nu hen til de områder, hvor du kan mærke i din krop, at der energien er stagneret. Du åbner nu i din hjerteenergi. Du åbner nu for den energi, som der vil blive kanaliseret igennem af healing og visdom igennem budskaberne. Du går længere og længere ind i dit hjertekammer, samtidig med, at du tager de fysiske ubalancer, du mærker i din krop, med op i dit hjerte. Du vil nu blive velsignet og renset. Du ser måske en engel, et lysvæsen eller anden komme dig i møde. Du overdrager nu de ubalancer, som du mærker i din krop. Du lægger dem op i en skål, en krukke eller en kurv, som denne engel eller lysvæsen har taget med. Alle de fysiske ubalancer og psykiske spekulationer og bekymringer, du måtte have, lægger du op i kurven. Du ser nu, hvordan der langsomt bliver kanaliseret nogle dråber af nogle farvede energikugler ned i kurven til at opløse den energi, som du har lagt op i kurven. Du kan mærke, at de farvede energikugler renser op. Måske er der en af energikuglerne, du får lyst til at tage op af kurven og placere i din krop. Du går bare dybere og dybere ind i den energikugle af energi og farve, den måtte have. Du lader den smelte ud i hele kroppen, eller i det område, som du har brug for. Du lader den gå længere og længere ind, helt ind i blodårene, helt ind i væsken i kroppen, helt ind til knoglerne og cellerne. Du forestiller dig nu, at din krop skylles igennem af energien, så du nærmest vugges. Endnu en gang mærker du måske, at der kommer en energikugle ned igennem toppen af dit hoved.
Der kommer alle de energikugler i farver eller ingen farver, lige præcis som du har brug for. Bare tag imod og lad det strømme igennem af Kristus energi eller lysvæsen, som der er kommet til dig. De arbejder på at åbne dit hjerte, så jo mere du kan være åben og bare lade tingene ske, des bedre. Måske kommer der et kraftdyr eller et totemdyr, en løve eller andet, som ligesom vil springe frem foran dig. Tag din opmærksomhed. I stedet for at blive distraheret eller forstyrret, skal du prøve at gå ind i den styrke og kraft, som dyret har. Og prøve at se, om den har et budskab til dig. Hvad det er, den gerne vil overbringe eller give dig i et legende redskab. Her i mit billede får jeg vist, at den ligesom hopper rundt foran dig for at få din opmærksomhed. Det er en styrke og en kvalitet, som du kan få integreret i dit sind og i din krop. Langsomt som du accepterer denne energiform, vil du se, at den falder til ro, og I ligesom smelter sammen i et, eller at I sidder over for hinanden. Du lader bare energien arbejde og gå længere og længere ind i kroppen i denne tilstand. Du tager nu dette kraftdyr med dig på din side, og du forestiller dig, at I nu går ud af en vej. Du skal forestille dig, at I går ud af år 2017. Du skal prøve at forestille dig at gå i tillid og med åben sind, uden at gøre dig nogle forestillinger om, hvad der skal ske. Du kan se, at på vejen du går ud af, at du ligesom bliver mødt af muligheder, af ting, der kommer og springer ind foran dig på din vej. Du iagttager, ser og modtager, hvad der end måtte komme til dig. Måske tvivler du lidt på vejen, men du går bare videre så godt du kan. Tag imod de budskaber, der bliver overrakt til dig. Du kommer nu frem til en grotte, som du skal træde inden i. Inde i grotten sætter du dig godt til rette foran et bål, eller en pejs eller lignende, hvor der er tændt op for dig. Du kan se, at der kommer en engel eller et lysvæsen og skænker dig en skål med noget væske, som du skal drikke. Det er en indre renselse til din krop
og din sjæl. Det er muligt at få fyldt bæret op igen. Du tager derved imod den velsignelse, der kommer til dig. Du ser måske, at bålet foran dig ændrer sig til krystaller. Langsomt opsluges bålet til en stor krystal af energi, som du omsluttes og nærmest bliver trukket med ind i. Du mærker, hvordan krystallerne eller ildens energi varmer og healer og renser op igennem din krop. Du bliver bare siddende i denne energi i et minuts tid. Måske skifter krystallen eller ildens energi farve. På et tidspunkt, når du har siddet der, og energien har helet dig nok op, vil du se, at der kommer ligesom 2 lysvæsener og hilser på dig og trækker dig med videre igennem til et nyt tempel eller sted længere inde i grotten. Måske du føler, at du er nervøs eller bange eller har lidt modstand, men jo mere du tør at give efter og have tillid til at gå med, vil du se det nye, der kan åbnes og arbejdes med til en indsigt og en visdom, der er større, end du regner med. Rummet, du kommer ind i, er en form for energi, lys, krystaller eller andet, som du ikke rigtig kender her på jorden. Måske kan det virke lidt overvældende, fordi det ligesom er nye strømninger eller nye måder at se og forstå de budskaber, der kommer til dig på. Så det er okay at have lidt modvilje, men jo mere du slapper af, des mere kan du modtage. Og fordi jeg der ikke er klar til at blive ført længere ind i templet, får I overrakt noget i rummet forud for den længere dybde, I kunne gå ind i. Universet sørger for det, der er bedst for dig. År 2016 har måske været året for dig, hvor du har oplevet en del modstand eller modgang. 2017 vil være præget af at turde gå med tillid. Tillid og større åbenhed i at åbne vakuummet i dit hjerte. De, som oplevede måske at have modstand for at gå fremad, vil mærke forskellen nu ved at turde gå ind i hjertet
og prøv at have tillid og gå frem derfra, ind fra hovedet og kontrollen og fra angsten og frygten. Måske tør du at lade døren gå op og bare kigge ind i rummet. Herfra bliver du mere og mere modig til igen at ture og være nysgerrig på det, du ikke forstår, og ture gå fremad i tillid og åbenhed med dit hjerte. Du mærker, at når du går fra hjertets rum, eller fra hjertets energi nede fra dit hjertekammer, at du måske mærker, at du bliver mere oplyst i dit indre og bliver stærkere. Du mærker nu, hvordan at hele din krop bliver oplyst. Du mærker, hvordan du bliver sundere og stærkere og i ét med din sjæl. Du står bare i denne energi et minuts tid. Der kommer nu et lysvæsen og overrækker dig en kappe og ligesom prøver at bringe dig med tilbage, hvor du kom fra. Du bliver stille og roligt nu ført ud igennem templet og ud igennem grotten, som du kom ind af. De takker mange gange for din åbenhed og din modighed i at gå med ind i templet og grotten. De sender dig nu ud på rejse med et åbent hjerte for 2017. Velsignet, og må du være med Herren og dig selv i dit eget hjerte. Vi takker her for universet og ønsker alle sjæle et godt nytår. Du kommer nu lige så stille og roligt tilbage i din krop og i din bevidsthed. Og du lander nu lige så stille og roligt på stolen, du sidder på.